Hvis du gerne vil købe adgang til alle tre gruppespilskampe for to kampes pris, så skal du som sædvanligt trykke på køb billet. Herefter kommer du ind på vores billetside, hvor du kan se tilbuddet om tre kampe for to øverst oppe. For at købe billet skal du være oprettet som bruger. Hvis du allerede har en bruger, så logger du ind. Herefter trykker du på banneret og vælger i hvilken sektion du gerne vil have dit billet til. Har du et gavekort som vist her, så kan du indtaste det her. Ellers trykker du videre og foretager dit køb med et betalingskort. Afslut transaktionen for at få adgang til dine billetter. Du har nu købt tre billetter. Du finder dem ved at klikke på dit navn øverst oppe og vælge Min konto. Under din konto kan du se dine tre billetter til de tre kampe. Du kan vælge at printe dem ud, kopiere linket og sende det i en e-mail, eller sende billetten via en sms. Husk at vælge den rigtige billet til den rigtige kamp. God fornøjelse!